formålet med hiphop som emne og kultur var at ligesom at få indblikket i ligesom hvordan det er DJ'ing, som også var noget af det, breakdancing, som alt sammen ligesom er spillet sammen. Nu har du dig i den grønne. Han er jo en del af det. Han er jo en kunstner i sig selv. Jeg tror faktisk, at jeg sprang over der, hvor gærdet det var allerlavest. Og han har været på scenen ret lang tid. Spil papiret og ejerskab. Fortryd, bræk op igen, for. Synerne. Så han ved jo alligevel noget om det. Jeg stykker dig, jeg pakker dig. Han lavede et fedt show. Det var fedt at se ham lave alle de ting, han nu engang gjorde. Kun for jer.